hvor du som er hellig vor dit navn. Altså, vi har simpelthen brug for en plan, gutter. Altså, hvordan spreder vi Guds ord til de unge om dagen? Det er simpelthen umuligt. Ja, her forleden, da jeg berettede om trosbekendelsen, så faldt Hans Peter i søvn i kridttavlen. Ja, Jens Ole, han sad jo og begyndte at stille spørgsmål til, om der overhovedet var mere i livet end kirken. Det er fuldstændig vanvittigt. Altså, han begyndte at tale om individet og frihed. Altså, undskyld mig. Det giver jo ingen mening. Har drengene fuldstændig mistet sutten for, hvad der faktisk betyder noget i livet? Helt skørt, mand. Men slet ikke i himlen. Vi bliver simpelthen nødt til at slå det ind i hovedet ved de møgunger. Mhm, helt sikkert. Tænke. Jeg har det. Hvad hvis vi laver nogle hyggelige sammenkomster, hvor de unge kan sådan komme og mingle og snakke med hinanden, og måske også lære at læse og skrive og sådan noget imens. Men hvad skal vi dog kalde det? Jeg ved det! Hvad? Jeg ved det. Hvad ved du? Konfirmationsforberedelse. Sig mig, broder. Hvorfor er det pludselig så vigtigt, at de skal lære at læse og skrive og sådan rigtig forstå Bibelen? Det er da vores arbejde. Hvad skal vi så lave? Jamen, altså, det er jo pietismen, min ven. Det er sådan en ny movement fra Tyskland af. Ham der, ham den skøre Martin Luther der. Du ved, altså, det er sådan noget med, at det skal ikke bare, altså, det skal være personligt, du ved. Det skal ikke bare være uden, altså, det skal ikke bare være tomt stof, du ved. Det skal være personligt. Det bliver jeg sagt nødt til at skrive ned. Det gør jeg. Det skal en god idé. Det skal jo lige ned her at gøre. Så det handler ikke bare om at gentage katekismus som en eller anden papegøje? Ja, præcis. Det handler om at føle troen i hjertet. Altså, men børnene skal også i skole, fordi de skal nemlig lære at læse og skrive og forberede sig til konfirmationen. Konfirmationen, siger du? Nå ja, selvfølgelig. Uden den, der kan man hverken blive gift, komme frem i hæren eller få en gård. De vigtigste ting i livet. Netop. Altså, Christian den 6. han indførte det i 1736, og året efter, bum. Skolepligt for alle. Altså alle børn, hele almuen, alle sammen skolepligt. Så børn skal ikke bare lære for sjov, men for at tjene kongen og fædrelandet. Og for at tjene gudbruder. Selvfølgelig. Altså læsning er vigtigt, men man kan også godt lære at skrive og regne måske, hvis ens forældre jo gerne vil betale for det. Så altså, pietismen, det ligger jo væk på det her med inderlig tro. Som vi ved, så er konfirmationen jo tvunget. Og forhåbentlig så får vi altså den første folkeskolelov i 1739. Det er jo lige om lidt. Og altså, det er jo begyndelsen på en helt ny tid for Danmark. Lige præcis, bruder. Og det er vi så klar til. Broder. Kukker du, broder? Det kan du tro, jeg gør. Skal du have en smagsprøve? Må vi se, hvad du har konkurreret? Ja, det er kraftedeme imod mig. Så der er lige en intro på, men så kommer den også lige om lidt. Brother Jonny. Jo, vi er munke fra 1700-tallet. Ny bevægelse, ændrer hele spillet. Baptismen kom fra Tyskland til Kongens Hof. Indre tro var vigtigt, ikke bare tomstof. Ingen inderslager, nej det går ej. Du skal føle troen, gør det til din egen vej. Individualisme, spirer i sind. Barnesjælen rummer vækst, det bygger vi ind. Fra pietismen til folkeskole, læser lærer. Det er det, vi gør. Det er målet, konfirmation. En blik på vejen, så dem maner vi skolegangen. 1736, konfirmanden er påbud. Uden den, ingen ægteskab, ingen kugleskud. Året efter, skolepligt for alle små. 1739, allerførste lov vi så. Lovedvitteren skrev, sandhed til gudfrygtighed. Spørgsmål og svar, lærdom for al evighed. Børn til skolestuer, lær at læse ord. Salmer, katekismus efter herrens kor. Fra pietismen til folkeskole, læser lærer. Det er målet, konfirmation. En blik på vejen, så dem baner vi skolegangen. Læsning var gratis, men skrivning kostede kassen. Regning også fra
forældrene vi massede. Formålet var klart tjene kongen og land, men også opleve sjælen med Guds guldtand. For pietismens afslut, jeg forklarer. Skolen blev et redskab, fremtidens svar. Fra bundens børn til borgerskab og søn. Uddannelse åbner vej, fremtiden er skøn. Den er skøn. Fra pietismen til folkeskole. Læser lærer. Det er målet. Konfirmation. En blik på vejen. Sådan manet i skolegangen. Fra pietismen til folkeskole. Læser lærer. Det er målet. Konfirmation. En blik på vejen. Sådan manet i skolegangen. Skud, stor JK, skud, stor Gud. Den er god til jer, håber jeg hygger op i himlen. Little Christ. Little Christ. Lille Kristus. Det var bruder Preben, bruder Joner, bruder Sebak. Vi skal selvfølgelig heller ikke glemme Brødre Præbst. Skud til Brødre Præbst. Jo, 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 jo. Jesus. Brother Jon made this beat.